Ja, jeg valgte Uldum Højskole, fordi at der var et bredt udvalg af mange forskellige fag. Og så kom jeg og så til rundvisning, og jeg synes, det virkede som om, at der var virkelig god stemning. Ja, jeg valgte Uldum Højskole, fordi jeg også på grund af, at der var så mange forskellige fag, men også fordi, at skolen tager til Afrika, og det synes jeg var rigtig fedt. Jeg har slet ikke været her og set skolen, før jeg startede, så jeg har bare hoppet lige ud i det. Ja, men jeg er virkelig glad for, at jeg valgte den, fordi ja. At, ja, jeg viser at blive rigtig godt. Ja, ja. Enig.